Mit navn er Christian Jarlsen, og jeg er studiekoordinator for HD International Business. En HD International Business er en bred ledelsesorienteret uddannelse, som giver dig stor erhvervsmæssig fleksibilitet. Den giver dig nogle kompetencer, der kan gøre dig velegnet til at kunne varetage analytiske stillinger eller konsulentroller. Du får mulighed for at udvikle dine kompetencer i at tilrettelægge internationale projekter, og du får mulighed for at udvikle dine kompetencer i at planlægge og gennemføre internationale forhandlinger. Du vil også blive forberedt på at tage de her centrale beslutninger for virksomheden, som skal minimere dens risiko eller balancere dens risiko. Så grundlæggende, det studiet tilbyder, det er forståelse af problemfelterne forbundet med international business. HD International Business er bygget op omkring projektorienteret tilgang. Du får løbende igennem studiet, både i undervisningsmæssig og i eksamensmæssig hensigt, mulighed for at arbejde med problemstillinger tæt på dig selv og din virksomhed. På HD International Business er det vores ambition at kunne tilbyde dig som studerende den størst mulige fleksibilitet. Det gør vi blandt andet ved at anvende online læringsinstrumenter, såsom videoer, quizzer og online opgaver i almindelighed. Din virksomhed vil fra dag 1 af opleve, at du får nogle kompetencer, som du kan tage med ind i dit arbejde og skabe værdi for din virksomhed. Du har i forbindelse med projekterne, som du vil arbejde med på studiet, mulighed for at arbejde med nogle af de her centrale problemer for din virksomhed. Det kan fx være virksomhedens valg af nye markeder, hvor du kan gå ind i forbindelse med studiet her og gennemføre analyser, der er relevant for din virksomhed, og dermed skaber en direkte værdi. Uddannelsen er relevant i forhold til vores traditionelle produktionsvirksomheder, men også for virksomheder involveret i international transport og shipping, eller virksomheder, som er involveret i distribution og international salg, og for servicevirksomheder.